Hey folkens, hey, godt at se jer! Hey folkens, godt at se jer! Stop nu for helvede! Velkommen til den her video. Versing og jeg, vi har en kæmpe nyhed. Nemlig, at vi kommer ud med et helt nyt liveshow i 2025. Der er rigtig mange, der har efterspurgt et nyt show, så nu kommer det. Hvis du ikke var med i vores sidste turné, så har du altså chancen for at komme med nu til et helt nyt liveshow. Det her bliver endnu større og endnu federe end sidste gang. Showet hedder Forsøget, og du kan skaffe dine billetter allerede nu inde på forsøget.dk, som står her på skærmen. Står der. Og nogle meget heldige publikummer kommer op på scenen og spiller med os, hvis de har lyst. Vi skal nok tage nogle sjove spil med. Der kommer også noget musik. Men vi kommer rundt i hele landet, og sikkert også i en by i nærheden af dig. Det gør vi nemlig, så hop ind på forsøget.dk, tjek hvilke byer vi kommer til. Du kan godt glæde dig. Det gør vi i hvert fald. Det var helt ensomt. Og det bliver rigtig sjovt. Versinger er med i den her video, for vi kunne annoncere det sammen, men jeg har faktisk en lille AI-udfordring til dig i dag, Versinger. Jeg har nemlig bedt ChatGPT om at skrive en fiktiv dialog mellem os to, og den skal handle om YouTube og om at redde verden. Jeg er klar til at redde verden! Ja, sluk lige for det der. Du skal ikke sidde og spille nu. Stop! Vi skal lave det her nu. Ikke sidde og spille. Okay, sådan der. Jeg sender lige manuskriptet til dig, Versinger. Okay, ja. Det skal lige siges, at den historie, som AI genererer her, den har ikke noget med vores liveshow at gøre. Men jeg håber, det er en god historie. Jeg har ikke selv læst nemlig heller. Find din indre skuespiller frem. Okay, så længe jeg ikke skal spise eller du har blindet, så er det fint. Nej, det er først næste video. Du har fået dine replikker, og så skal vi ellers bare give den hele armen. Er du klar? Jeg er klar. Okay. Og action. Dengo! Nej, jeg var ikke klar, venligt. Og det var ellers ret godt. Vi tager 2 sekunder, jeg skal lige finde mine replikker frem. Okay, og action. Dengo, vi er nødt til at tale sammen med det samme. Hvad sker der, Værsinger? Rolig nu. Det er vanvittigt. Aliens har infiltreret YouTube-hovedkvarteret. Hvem hvad? Aliens? Er du sikker på, at du ikke bare har set en ny sci-fi-film? Jeg blev lyst, det var sådan. Jeg har fået fat i nogle interne dokumenter og videobeviser. De her aliens, de kalder sig selv Synthrathians har planlagt at bruge YouTube til at hjernevaske menneskeheden. Hjernevaske menneskeheden? Jeg kan ikke tage det seriøst. Og det var ikke en opligt, det der. Hjernevaske menneskeheden? Hvordan i alverden skulle de gøre det? De har udviklet en avanceret AI, der kan manipulere algoritmerne. De vil langsomt ændre den måde, folk tænker på, indtil hele vores samfund er under deres kontrol. Men hvis det er sandt, så er vi i store problemer. Hvorfor fortæller du mig dette? Fordi jeg har brug for din hjælp! Vi to er måske de eneste, der kan stoppe den. Hvad kan vi to overhovedet gøre mod en avanceret alien-race? Vi kan afsløre dem, men vi skal handle hurtigt. Jeg har fundet ud af, at de planlægger at rulle deres endelige opdatering ud i morgen. Lad os antage, at vi gør det. Hvordan får vi adgang til deres systemer uden at blive opdaget? Det vil kræve, at vi fysisk infiltrerer hovedkontoret. Men jeg kender en vej ind. Det lyder ekstremt farligt, men hvis det er den eneste måde at redde YouTube og måske hele planeten, så er jeg med dig. Fantastisk! Vi mødes ved hovedindgangen om 1 time. Okay, lige pause her hurtigt. Det ligger i USA. Det kan vi da ikke nu. Okay, tilbage til historien. Det er nu til at gå nu, mand. Jeg er klar. Lad os gøre det her, Versinger. For YouTube. For menneskeheden. For menneskeheden. Og det var det, den har givet os. Oh man, det var sgu da ret fedt lavet det. Ja, man. Jeg vil gerne byde vores alien overlords velkommen her på jorden. Synthrathians. Okay. Velkommen, Synthrathians. Vel, I må godt spise Dengo først. Han smager rigtig godt og har store muller. Ja, det kan diskuteres. AI kan jo også generere billeder. Skal vi ikke få den til at vise os, hvordan de her Synthrathian aliens ser ud? Lav et billede af nogle aliens, som kalder sig Synthrathians, som er i gang med at invadere YouTubes hovedkontor. Okay, nu genererer den et billede af de her aliens. Jeg glæder mig til at se dem. Oh! Okay, det ser sygt ud, det her. Lad os lige få det op på skærmen. Prøv at se her. What? De ligner jo rent faktisk, at de er sådan robotter-agtige. Nogle alien-robotter. Det ser virkelig skræmmende ud, det der. Der sidder også nogle medarbejdere. Men bare rolig, folkens. Vores liveshow bliver ikke invaderet af aliens. Det her var bare en test. Og nu er de udenfor. Okay. Og der er en, der er oppe og pusse vinduer. Det er bare så fedt at lave et liveshow sidst, at vi laver et helt nyt show i 2025. Og vi vil rigtig gerne have, at du kommer med. Det bliver fuldstændig som at være der. Fordi det er man. Ja, så hvis du også vil være med, så skal du altså hoppe ind på forsøget.dk og skaffe dine billetter. Jo hurtigere du er, jo tættere kommer du på scenen. Ind på Forsøget, vi ses i en by nær dig. Vi ses. Hej.